Det næste trick er, at Kim træder på springbrættet. Sender René gennem luften for at udføre en enkelt baglæns saltomortale, men denne gang så høj. Så han lander på skuldrene af sin søster Marilu, tog han høj på ryggen af den anden elefant. Caselli Family! Det er ikke nogen hemmelighed, at vi hele simpelthen er meget stolte over dig. 15 år gammel tager du til Monte Carlo sammen med din søster, dine forældre og 4 afrikanske elefanter. Opnår noget, som ingen andre har gjort i 36 år i Monte Carlo, at publikum, jeg ved, det er ikke tradition for i Danmark, spontant rejste sig op, da du udførte det trick, du nu skal udføre. Du ryddede alle hylderne, kom hjem 15 år gammel. Det er cirkusverdenens svar på Wozniacki. Øjeblikkets mest talentfulde cirkusartist i hele verden. Kommer hjem med en guldklovn. Det er noget af det største, man kan nå, er det ikke? Ja, selvfølgelig. Der er ikke noget større. Jo. Publikumsprisen. Det er det største. Publikumsprisen. Det er det største. René, vi vil alle sammen krydse fingre for, at vi lykkes for dig, også i aften. Tag dig om koblen, saltomortale og på elefanten. René Caselli!